Og en lille pus der. Usundt. Ej, ej, du fik det. Åh, de skælder dig ud. Den er sur. Men nu er de faktisk klar til at angribe dig. Øj, den er gal. Fuck, den er gal. Prøv at finde den. Det gør jeg. Øj, øj, øj. Øj, øj, øj. Flyt dig lidt væk. Den er vist ved at angribe. Den er også mange lort. Ja, men prøv nu at flytte dig lidt, Michael. Øj, nu bliver den endnu mere gal. Jeg burde måske ikke køre over. Nu, vi skal lade den være lidt. Men heldigvis kører det ikke helt over den. Prøv at køre lidt ned. Lad den være lidt. Hej, hej. Men det skal så lukke. Og lige må lige lukke filmen.